Som alle andre mænd midt i livet, så er vi jo nået dertil, at vi skal have en hobby. Vi har begge to racercykler og fuld lykra, og hvis man ikke gider paddle, så er der kun én mulighed tilbage, og det er podcast. Hej Mads. Hej Morten. Så blev det den onde Peter Lyn med fredag igen. Det gjorde det. Det er dejligt. Det er virkelig dejligt. Sommerferien er til gengæld ved at være slut. Ja, det er mindre dejligt, men så er det godt, at vi har fredagene som sådan et fast holdepunkt, lyspunkt i tilværelsen. Både om morgenen, når vores sådan noget blide stemmer kommer ud i podcast-æteren, og så når vi kan give os selv øl for velfortjent øl efter gennemført arbejdsuge. Det synes jeg, det er en god idé. Jeg har ferie lige pt, så der er nogen, der kan. Det er meget rart. Ja. Men udover ferie, Mads, har du så lavet noget spændende, siden vi snakkede sidst? Jamen altså, det har været en spændende tid for os som familie, vil jeg sige. Min datter, hun brækkede foden, så den har gået meget med det. Det lyder pænt træls. Ja, det er sgu synd for hende. Sådan en 5-årig med krudt i røven. Så, men en enkelt øl eller to er det, der er blevet til. Ja, til hende. Men ikke noget, der sådan lige stikker ud. Nej, okay. Men når det er sagt, så i sidste afsnit, der snakker jeg jo lidt om min nabo Jesper. Ja. Som jeg lige har fået et på øl med. Og han kontaktede mig og spurgte mig, altså Mads, jeg har sådan en herreklub, og vi skal mødes. Skal vi ikke have noget hjemmebryg til det? Og så sagde jeg, jeg vil gerne lære dig at brygge en øl, sådan så du selv kan brygge den. Men jeg må ikke brygge den for dig. Jamen det vil han gerne. Så der bryggede vi sammen i søndags, tror jeg det var. Ja, hyggeligt. En brown ale med havtorn. Spændende. Så havtorn er vel frygtelig bittert? Surt? Bittert? Ja, med havtorn, det er sådan, det er syrligt, men har også noget sødme til sig. Ja. Sådan, jeg tror, du sådan kan sammenligne det lidt med ananas, sådan den der sødme syrlighed. Okay. Sådan en sammenligning. Jeg husker bare mest havtorn fra sådan de der små, sådan nogle små, hvad hedder sådan noget, grød eller mos ting, børnene fik, da de var små. Ja. Jeg tror ikke rigtig, jeg sådan har smagt det siden. Nej. Det var sådan en hyggelig dag ellers. Ja, det var super hyggeligt. Så der fik vi brygget sammen, og han fik et rigtig godt forhold til min søn på 2. Ja. Sønning, han har gerne vil over til Jesper hver dag lige siden. Det er da fedt. Nej. Ja, men det var lige det kom jeg lige i tanke om. Den havde jeg jo egentlig lavet siden sidst. Ja. Jamen, hvis jeg også lige skal nævne, hvad jeg har lavet, så som du sagde selv før, at vi har været på sommerferie. Og jeg har været i Ebeltoft med familien. Ja. Og et af målene, det var jo at skulle ud og besøge Ebeltoft Gårdbryggeri. Ja. Og det var jeg. Det var, altså, hold kæft, der var mange mennesker. Men, ja, det tror jeg gerne. Det er altså højsommeren derude. Folk kender det, og det ligger bare idyllisk. Det gør det, men super, super fedt sted der med udsigt ud over hele, det er jo Djursland, det hedder det, eller Mols Bjerge, eller hvad det hedder, man kan se derfra. Ja. Virkelig dejligt område. Og så den allerførste aften, vi skulle ud og spise, så kørte vi ind til Ebeltoft og parkerede bilen, og så endte vi op i den ene ende af gågaden, hvor det allerførste, jeg så, det var et stort skilt, hvor der stod ølbar. Sådan. Jeg tænkte, what? En ølbar? Men så gik vi derind. De havde heldigvis noget mad, som både min kone og min datter og hendes veninde gad at spise. Og så viste det sig simpelthen, at de havde sådan en øl, min kone kunne lide. Okay. Det er ellers ikke mange, der kan prale af det. Nej, og jeg tænkte, jeg fik først en øl fra Humleland. Nu tænkte jeg, det var næsten sådan lokalt deroppe. Og så skulle jeg lige have en lille en til at slå af på. Og så købte jeg en Berliner Weisse, hvor jeg så valgte at få sådan noget pink grape sirup. Det hedder det Monin, eller hvad det hedder det der, man kan putte i. Ja. Og så den skulle min kone lige smage, og det kunne hun bare godt lide. Sådan. Så meget, at hun rent faktisk, vi var der en gang mere i slutningen af ferien, at hun købte sin egen Berliner Weisse med pink grapefrugt i. Sådan. Så enten så skal jeg i gang med at brygge Berliner Weisse, eller så skal jeg en tur ned over grænsen og se, om jeg kan finde noget Berliner Kindle. Den uden sjus, eller sådan mit sjus tilsat. Ja, det er det. Den er sjov, den der mit sjus. Jeg kan huske, det var til Øl i Arenaen det første år, der Beard Brew, de havde den med. Der havde de lige brygget en Berliner Weisse, og så havde de ellers en 6-8 forskellige Monin.
og så måtte man selv lave sin shoes i den. Ja. Men det kan da være, at jeg skal have fat i. Er det ikke Morten hernede ham fra Beard Brew? Jo, men de har jo lige solgt det. Ja, men jeg tænkte, det kunne være, at du har jo tidligere haft held med at logge Jamen, opskrifter, det giver han. ud af ham. Ja, altså det har han været god til. Ja, og det kunne være, at jeg skulle prøve at sende en besked afsted, se hvad det kunne give. Ja, så, altså jeg tænker da, det var i hvert fald en god basis Berlinerweiss, de lavede der. Ja, fedt. Men Mads, skal vi ikke have noget øl i glasset? Jo, det skal vi, og det er dig, der har øl med, Morten. Ja, jeg har øl med, og det er ikke en Berliner Weisse. Øllen, vi skal have i dag, det er Liquid Cocaine, som du jo nævnte for et par afsnit siden. Ja. Fra ungarske Mad Scientist. Så skal vi ikke hælde den op, Jo. så jeg lige kan få taget et billede af den. Hvad har du af glas? Altså jeg har egentlig taget mit kolbe med, men jeg kan se, at de anbefaler et teko. Jeg har også taget min kolbe med, fordi når det er Mad Scientist, så drikker man af kolbe. Jamen det gør man nemlig. Og de har sgu anbefalet cigarettestik. Jeg har bare tænkt, at det var kolbe. Ja. Sådan er det. Jeg tager for lige taget et billede til analerne. Og grunden til, at jeg har Liquid Cocaine fra Mad Scientist med, det er jo, at du i sidste afsnit valgte det tema, der hed Turen går til Budapest. Ja. Og der var jeg for nogle år siden, hvor det var i 2022, og jeg skulle sammen med mine kammerater, dem jeg også både cykler og spiller spil og drikker øl med, vi skulle ned og se Giro d'Italia. De havde nemlig de havde start Grand Depart, eller hvad det hedder, ja. i Budapest. Og så tænkte vi, det var perfekt. Der kunne vi tage ned og så hygge os, og så lige få set lidt cykelløb. Det lyder da ikke som en dum idé. Nej vel, det var faktisk en ret god idé. Og som du også nævnte der i afsnit 14 med bagerstop, som faktisk også handlede om cykelløb, cykling i hvert fald, der nævner du det her med, at Mad Scientist, det kom jo fra Budapest, og det var startet i 2016 og alle de der ting. Ja. Så det vil jeg ikke gå så mere ind i. Men noget af det, vi snakkede om i afsnittet, det var faktisk der, jeg kom til at tænke på den her anekdote, det var, at i alle butikkerne nede i Budapest, der var der bare Mad Scientist. Altså i alle kiosker og supermarkeder, og sådan noget, det var bare, det er sgu super fedt. Ja. Altså det svarer til at gå ind i en eller anden døgnkiosk i Aalborg, og så står der bare af hele Bad Seed-udvalget og sådan noget. Det er fedt, sådan noget. Ja, det synes jeg. Altså det er ikke kun af specialforretningerne, der har det. Ja. Så, men skal vi ikke lige tage en tår, Mads? Jeg kan høre, at jeg vil helt rusten i stemmen. Skål. Skål. Ja. Jeg er glad for, at den ikke er så sød. Ja. Den ligger sig, synes jeg. Altså der så det skulle være en når man kigger på det, så står det skrevet som en hazy double IPA. Ja. Den ligger sig ikke. At den er ikke klar, men den er jo heller ikke sådan klassisk hazy. Den ligger sig et eller andet sted lidt over imod flow. Hvad siger du? Rent farvemæssigt, der er den jo mere over sådan en West Coast. Ja. Så den ligger sig et eller andet sted imellem. Den er også noget mere bitter end sådan nogle New England IPA'er og sådan noget. Ja. Så men du sagde jo sidst vi snakkede om den, Mads, at du havde fået den i quadruple-versionen. Ja. Og det bliver jeg jo helt i tvivl om nu, hvor jeg sidder og kigger der, det er en dobbelt. Men jeg mindes også, den var lilla, den jeg drak. Ja, men det der var det nok gået galt, det er, at jeg har nu kigget på Untappd, og der er ikke nogen quadruple IPA. Men det der er, det er en quadruple dry hopped version. Ah. Så det er nok det, nok den, du har fået. Det passer også med det quadruplede. Ja. Jamen det skal nok passe, at det så har været den. Og jeg har fået den her et par gange før, både nede i Budapest, men også efter. Og sidst jeg drak den, der synes jeg godt, den var frygtelig bitter. Det er som om, den er blevet lidt bedre balanceret nu. Ja. Eller også er jeg blevet mere bitter, så jeg bedre kan stå op imod det. Det er jo så lige det. Ja, det er jo ikke til at sige, hvad der kom først. Så, men i hvert fald, vi skulle ned og se cykelløb. Og vi fløj derned, og vi fik os indlogeret. Og det viser sig så, at den lejlighed, vi havde booket, den lå nærmest lige rundt om hjørnet, der lå Mad Scientist, det der hedder Madhouse. Ja. Og jeg ved ikke, om det også står på dit kolbeglas, men det står i hvert fald på mit. Så står der Mad Scientist, og så lige noget, så står der Madhouse. Ja, det gør der også. Ja. Som er der sådan, jeg tror, det er sådan, at deres primære bar nede i Budapest. Ja. Og vi vil jo gerne have en øl, de andre kan også godt lide øl. Og vi prøvede flere gange at komme ind og få et bord, og det var bare fuldstændig umuligt. Der var bare booket hele tiden. Ja.
Så jeg tror, vi gik forgæves, det ved jeg ikke, en 3-4 gange eller sådan noget, før de sådan sagde, nu vil vi godt få et bord udenfor. Men hvis vi altså ikke ville have mad, hvis vi kun ville have øl, så ville vi godt lige få et bord udenfor. Og det fik jeg så heldigvis, og så var det jo så, som jeg nævnte sidst der, at min kammerat Peter, han bestilte en øl, og han var lidt våget, så han bestilte en Bloody Mary Gose. Ja. Og det kunne han godt nok ikke lide, men... Ej, men så har han prøvet det. Ja, nogle gange så skal man jo tage de der lidt vågede, eller så de der sats. Ja, det er man nødt til. Ja. Men altså som sagt, vi var i Budapest, og vi var godt rundt og kigge i byen på... vi kørte endda på løbehjul. Sådan nogle voksne mænd på løbehjul. Det er altså sådan lidt ligesom med de der... dem, der står rundt omkring i byerne. Og det var også der, de kom rigtig meget frem. Ja. Var det ikke der lige efter corona? Eller var det lige før? Nej, det har været lige efter. Vi var der i 22, det har været lige efter corona. Men også, ja, i København, der ligger de altså nede i søerne. Men ellers så står de rundt omkring på gadehjørner og sådan noget. Og så om aftenen, så skulle vi så en tur i byen. Og jeg går ikke særlig tit i byen, men vi endte så på en eller anden måde i, hvad jeg tror var Budapests største diskotek. Ja. Det var kæmpestort, og vi sådan i flere etager. Det var lige nærmest sådan den der gamle bunker? Ja. Det var sådan et eller andet gammelt i hvert fald, om det var et gammelt borg eller sådan et eller andet. Ja. Men det var sgu meget fedt. Og jeg er sådan lidt, jeg er ikke den store diskoteksmand, men det at komme ind i sådan et propfyldt lokale, hvor alle mennesker nærmest hopper som en sådan en puls, og synger med på den der sang, der hedder Love Tonight af Shouts. Kender du den? Ja. Det var sgu lidt fedt. Altså. Ja, det sådan den der stemning, der kan komme til sådan nogle ting, kan jo være helt vanvittig. Ja, altså der var virkelig, nu er også mange år siden, jeg har været et lignende sted, men det var sgu meget fedt at så opleve det der, og folk gik bare fuldstændig amok. Mm. Det er sjovt, du nævner den der bar, det er sådan, altså, det er jo bare en af de mest ikoniske. Jeg har aldrig selv været i Budapest, men min hustru har været der på studietur med historiestudiet, og de var derinde, og så, jamen, hver for sig, men vi læste en af Dan Browns krimier, nu kan jeg ikke lige huske, hvilken af dem det er. Ja. Men hvor der så foregår et mord inde på det, og hun var bare sådan, det er en til en, sådan diskoteket er, sådan den der opbygning, han forklarer, og... Ja, det er sgu meget, det har jeg aldrig tænkt over. Jeg har godt læst de der bøger. Det kan sagtens tænkes, men det må næsten være det diskotek. Det var sgu ret vildt. Så, men vi var jo fornuftige, fordi vi var jo på en mission. Vi skulle ned og se cykelløb. Ja. Og dagen efter, der skulle vi jo sidde på en eller anden bjergside, og så skulle vi se noget enkeltstart. Så vi tog sådan nogenlunde tidligt hjem, fordi vi skulle ikke være alt for smadret. Nej. Og jeg vågnede så næste morgen. Jeg synes, jeg var sådan rimelig frisk. Og så ville jeg lige, mens de andre så videre, så ville jeg lige gå ned og købe noget at spise. Der lå sådan en lille købmand på den anden side af gaden. Og det er så her, jeg får, jeg tror især du som kok vil sige, verdens største hjerneblødning. Jeg går over i den her købmand, og så tænker jeg sådan, hvor lækkert. Der ligger sådan et, ligesom sådan et brød, hvor der er bagt sådan en pølse ned i. Ja. Og det har og jeg havde godt set dagen før, da vi var nede ved købmanden. Og så tænker jeg, hvor lækkert, det køber jeg med hjem. Og jeg tænker, og så efter jeg har spist den, okay, har det der brød ligget der siden formiddag dagen før, i sådan 25 grader. Ja. Og der gik jo ikke ret lang tid, så havde jeg jo bare fået, altså den ondeste omgang pølseforgiftning der. Jeg måtte jo ud og snakke i en stor keramiktelefon og sådan noget. Velvidende, at vi jo havde en ret skarp bagkant, fordi vi skulle se det her skide cykelløb. Ja. Og der var ikke sådan voldsomt meget forståelse fra de andre, fordi de var noget mere cykelentusiastiske end mig. Og de tænkte bare, du havde tømmermænd? Ja, det tror jeg. Og vi var ellers gået tidligt hjem, og jeg havde jo ikke, og jeg havde med vilje holdt igen, ikke? Men altså, vi blev så hentet af en taxa der, dårlig som jeg var, og han kørte altså bare frisk til. Nærmest sådan lidt, hvad skal man kalde det, sådan lidt sydeuropæisk, det der med, hvor fartgrænser og sådan noget, det er vejledende. Ja. Og når man så sidder der og er sådan lidt kvalm og halskidt, så var det ikke lige det sjoveste. Men vi kom heldigvis frem, og så skulle vi så, for at gøre det endnu bedre, op en lang gåtur op ad en skråning, op til den her bjergside, hvor vi skulle sidde lige før målstregen. Ja. Og vi kom frem, og jeg fik det også bedre i løbet af dagen, men jeg endte jo så med at sidde på sådan en campingtaburet, lænet op af sådan et stendige eller et stengære, og bare vente på, at det gik over. Og jeg må sige, når man så skal se enkeltstart, så har man heldigvis god tid til det. Ja. Men det var sgu ikke, det var ikke det sjoveste at sidde der med
med sådan noget madforgiftning, og så skulle holde sig i live. Ej, jeg vil også sige, det er modigt af dig at tage afsted i det hele taget. Mm. Altså, fordi... Og dumt af mig at købe den der pølse til at starte med. Jo, men man tager sgu nogle dumme beslutninger, når man har tømmermænd, og man har saltmangel. Ja. Jamen, Altså, jeg har engang også bestilt pizza, fordi jeg havde brug for cola, men jeg kunne ikke komme ud af døren. Og så var den eneste måde, jeg kunne få leveret cola, det var at bestille pizza. Ja. Men der har unge mennesker det nemt i dag jo, med Volt. Ja, det er rigtigt. Altså, vi andre, der må du virkelig ofre noget. Du må ofre en pizza for at få en cola. Så havde jeg da også aftensmad om aftenen, da jeg havde appetit igen. Ja. Ej, det er sgu ikke sjovt at have... Så. Men i hvert fald, Mads, nu er du jo cykelinteresseret. Ja. Og det kan også være, at nogle af vores lyttere er cykelinteresserede. Så hvis der nu er nogen af dem, så kan jeg fortælle, at det var Simon Yates, der vandt etappen. Mm. Og han, jeg har lige googlet lidt, han tilbagelagde de 9,2 km på 11 minutter og 50 sekunder. Og 4100 dele. Ja, det er også... Jeg tænker, det er cirka samme tempo, som vi to cyklede, når vi var ude. Ja, jamen jeg mindes vores tur rundt i Sønderborgs omegn. Ja. Der lå vi nemlig det også... var lige omegn af 58 km i timen i snit. Ja, 46,6 kunne gøre det. Så, og så er den, ifølge mine venner, den flotteste mand i cykelsport, Mathieu van der Poel, ja. Han beholdt den lyserøde trøje. Så det var egentlig bare den lille anekdote om mig, der fik pølseforgiftning i Budapest. Der er ikke den ting, der ikke er en anekdote, hvis man ved det nok jo. Nej, det er der ikke. Så, men hvad synes du om øllen, Mads? Jamen, jeg synes, den er god. Som sagt, jeg er faktisk rigtig glad for det. Jeg bliver mindre og mindre glad for de her frugtbomber af nogle dobbelt-IPA'er. Jeg synes tit, og jeg har sagt det før, at jeg synes, det bliver for sødt. Så jeg er egentlig glad for, når der er noget kant på den. Ja, den har sådan, altså den har en god maltkarakter, synes jeg. Jo, den er ikke så frugtig. Jeg kan faktisk rigtig godt lide den bitterhed, den har. Ja. Jeg synes, den tangerer til over en old school West Coast. Ja, det gør den faktisk. Den er faktisk meget sådan klassisk i sit udtryk på en eller anden måde. Ja. Og minder mig om dengang, jeg ligesom lærte at drikke IPA, og man fik Lagunitas og Sierra Nevada og sådan nogle. Ja, torpedoer de der. Ja, det er sådan de associationer, jeg får. Ja, og det er jo en af gode associationer at have liggende. Ja, jamen jeg synes faktisk også, at den har en god, den har sådan en god, hvad skal man sige, sådan lidt pithy, altså det der hvide i citrusen, bitterhed. Ja. Det synes jeg også meget godt lide. Ja, uden det bliver for meget. Ja. Men så jeg kan egentlig rigtig godt lide den. Ja. Jeg lavede mærke til i vores sidste afsnit, at der glemte vi faktisk at nævne skalaen, som vi ellers havde aftalt, at vi skulle nævne i alle afsnit. Ja. Så inden du lige, mens jeg lige nævner den, så kan du lige så overveje, hvor den skal placeres på vores blind date skala. Ja. Vi har vores 5 kriterier, eller 5 muligheder. Lemon law, bare venner. Det var hyggeligt, second date. Der er potentiale eller kærlighed ved første blik. Jamen, jeg er klart potentiale. Ja. Det er jeg. Den sidder, hvor den skal i min optik. En lille smule mere balance, og så var den kommet op i kærlighed ved første blik. Ja. Det kan også være, hvis man havde siddet på Madhouse i solskinnet nede i Ungarn. Ja, så havde den været der. Så også blevet hævet derop. Hvis man havde kunne få et bord, det er jo ikke til at sige. Havde man siddet med tømmermænd på en bjergside, så havde det været en lemon law. Ja. Men kunne man få serveret sådan et stykke brød med en daggammel pølse i, mens man drak den her, så havde den siddet lige i skabet også. Ja. Jeg har faktisk set, det er egentlig ret populært på diverse pizzasider. Nu har vi jo efterhånden nævnt vores pizzaovn nogle gange. Ja. Men hvor du ligesom tager et stykke af din pizzadej og strækker ud til en aflang, og så laver du ligesom en fordybning, og så lægger du en pølse i, og så laver du sådan en hotdog, hvor du bager brødet rundt om pølsen på den måde. Jeg tror nærmest en til en, det var sådan en, jeg fik. Ja. Siger opskriften så også, at man skal lade den ligge i stuetemperatur i et døgn, før man spiser den? Nej, det gør den ikke. Men, det er også en dum idé. Ja. Hvordan går det egentlig med din Neclardani Hemmelin? Den har jeg spist. Ja. De smagte faktisk ganske fint. Jeg var jo meget, jeg skulle lige se det andet, så jeg havde kun købt en lille camembert. Ja. Og delt den i 8. Så, og på et tidspunkt løb jeg tør for andet ost, og så spiste jeg den. Ja, hvor lang tid lå de? Jamen jeg tror, at de sagde, at den var, altså opskriften sagde, at den var klar efter, var det et par dage eller en uge eller sådan noget.
Nå, Jeg tror, jeg havde den i et par uger, og så spiste ja. jeg den det sidste. Det smagte dejligt. Det kan jeg varmt anbefales. Ja, jamen, jeg må få dem lavet på et tidspunkt. Det synes jeg, du skal. Og så må vi finde noget mere tjekkisk øl, vi kan drikke. Ja. Ja, jeg ved godt, det var lige sidespring nu, hvor det er Ungarn, vi snakker nu, men... Det er potato. Det er den gamle Østblok jo. Det er jo det. Men Mads, vi skal også have valgt en øl til næste gang. Det skal vi. Jeg skal have noget øl med. Yes. Og jeg kunne godt tænke mig at høre om den anekdote, der gemmer sig bag blind for en stund. Ja. Det lyder mærkeligt. Jamen, det er det også. Men det er en dejlig anekdote. Ja, fedt. Det vil jeg glæde mig til at høre. Den har jeg med næste gang. Inden vi slutter. Øl, der gemmer sig bagved. Ja, det er det. Inden vi slutter, så har jeg lige et lille dementi. Fordi... det kan godt lide. Ja. Men det er jo sådan, altså... Det skal ikke være nogen forretningshemmelighed. Vi optager jo nogle gange et par afsnit i træk, specielt her hen over sommeren. Ja. Så da vi udgav det afsnit, hvor jeg snakkede om min tur til USA, ja. Så sendte jeg det lige til ham, jeg fortalte om, der havde introduceret mig til den her Magic Hat. Ja. Og han siger også, rigtig nok, jamen, som du nævner, jamen, det er Magic Hat number 9. Ja. Og så var det ikke fersk, men det var en aprikos. Nå. Men bryggeriet desværre er gået konkurs. Samtidig så siger han også, at han jo nok er den dansker, der har drukket allerflest af dem. Ja, og han har nogen stående i sin kælder til dig. Nej, desværre ikke. Jo. men ja, de er lukket. Så de er formentlig ikke til at få, medmindre der er nogen, der har nogen, der står og samler støv i en kælder. Nej, men man ved sgu aldrig, hvad folk har stående i gemmerne. Jo. Man kan jo være heldig, at der pludselig dukker en op. Det er rigtigt. Ja. Nå, men ellers er det bare tilbage og sige like, subscribe og give 5 stjerner. Og skål. Skål. Og bunden i vejret. Bunden i vejret.